Kongernes våbenskjold. Med slægtens valgsprog. Omnia pro femina. Det er latin. Alt for kvinden. Jamen, de sagde før. Alt. Åh, oh, det var dejligt. Tak skal I have. Ja, så vil jeg gerne have lov til at være alene igen. Tænk, jeg har engang prøvet at sidde i fængsel. Ja, altså til de fandt ud af, at min mand virkelig havde spist svampe. Ja, ægteskabet er en farlig ting. Det er måske derfor, de ikke har giftet den. Hvem fanden siger også, jeg vil det? Vi laver et aktieselskab og indtæller min datter som hovedaktionær, så den bold i mål. Er der mere? Moi de Chandon. Moi de Chandon. Det var det mærk, vi serverede den aften, da frøken Louise sneede inde. Kan de huske, da de sad deroppe og skreg på Lundgren, og jeg tilfældigt kom forbi? Ja, tydeligt. De sad med avisen i hånden. Mm-hmm. De kunne ikke binde deres slips selv. De kunne ikke selv tage deres støvler på. Mm-hmm. Aldrig i mit liv har jeg set så hjælpeløst et mandfolk. Hvad kan de det hele taget? Bestiller de nogensinde noget? Fornuftigt, mener jeg. Dine øjne var en prinsesses. Hvad er det? Din mund er en ridders særligste drøm. Ja, den. Din barm. Ja. Nej, dit løb. Nu tror jeg, vi må se at komme i seng. Som talt ud af mit hjerte. Sengen venter. Nej, nej. De har lige gået til ro. Nå, det skuffer mig egentlig. Sådan så slet ikke ud. Man er gået til ro ved at få sig. Nå, det skuffer mig endnu mere. Nu skal jeg sige dem noget, Grene. Hvis de har lavet numre med min lille pige for at redde huslejen, så skal jeg... Stille! Nu skal jeg lægge lidt planer for deres fremtid, her, Grene. Åh, ja, tak for det. Ingenlæsvis! De skal komme ud herfra i løbet af 0,5. Og hvis de prøver på at søge et job for at redde skelettet, så skal jeg sørge for, at de bliver kort varighed. Jeg helmer ikke for... Tålmodighed, kære, tålmodighed. Tålmodighed! Jeg er vanvittig! Jamen, så er vi da sandelig ikke forstyrret.